n'est que l'expression simple de cette philosophie de l'histoire. Det er ikke andet end et simpelt udtryk for denne historiefilosofi. Et tous les grands systèmes sociaux du 19e siècle, Og alle de store sociale systemer i det 19. århundrede, si je reprends cette expression du philosophe français Lyotard, ces grands récits de référence. Hvis jeg minder om Lyotards udtryk, altså disse store reference, Les grands discours d'émancipation. Les grands discours d'émancipation. de store historier om emancipation, Les grands systèmes marxistes. store marxistiske systemer, Le fonctionnalisme. funktionalisme, Le positivisme. positivisme, On pourrait en trouver quelques autres comme cela. og vi kunne sagtens finde endnu flere, Mais le non-dit men det er ikke sagte, et même l'affirmation théorique ovenikøbet selve den teoretiske repose sur bekræftelse, ce progressisme. hviler i alle tilfældene på denne C'est fremskridtsidé. ce que j'ai appelé tout à l'heure ce progressisme natif. Det som jeg lige for lidt siden kaldte denne nærmest medfødte progressisme. Et les deux grands systèmes d'ailleurs prédominants au 19e, Og de to store dominerende systemer i det 19. århundrede, le marxisme et le freudisme, marxismen og freudismen, reposent sur cette temporalité future. hviler på denne fremtidige temporalitet. Comme un grand idéal en quelque sorte. På en eller anden måde altså som et stort ideal. La société parfaite. Det perfekte samfund. Et dans la perspective freudienne, Og i Freuds perspektiv, ce terme très simple finalement, til syvende og sidst meget enkle term, est l'idée de sublimation. som er en idé om sublimering. C'est-à-dire que le petit enfant Det vil sige, at det lille barn a une jouissance animale, faktisk har en animalsk, en dyrisk nydelse. il faut qu'il humanise cette jouissance. Og det vil være nødvendigt at humanisere denne nydelse. Il faut qu'il arrive à maîtriser ses sphincters. At det er nødvendigt, at den kommer til at beherske disse nydelser. Et c'est le mécanisme de la sublimation. Sublimer. Og det er selve mekanismen i sublimeringen. Ce qui est une jouissance immédiate. Det som er en umiddelbar nydelse. Et l'expression freudienne est de ce point de vue éclairante d'ailleurs. Og Freuds udtryk herom er oplysende. Il dit, Han siger, report de jouissance. En udsættelse af nydelsen. Et dans cette petite phrase de rien du tout, og i denne lille sætning, som i og for sig er næsten ingenting, qui va être le processus éducationnel, så finder I faktisk altså alt det, der ligger til grund for uddannelsesprocesser. Le grand idéal de la projection. Og det store ideal om at projicere noget ud i fremtiden. Voilà ce que sont ces quatre mots-clés. Det var altså de 4 nøgleord. Je dis bien en termes de forme, comme ça, og jeg siger som form, du prisme de la culture. Som kulturens klodser. Le travail comme pivot. Arbejdet som omdrejningspunkt. La raison comme système. Fornuften som system. L'utilitarisme comme but. Utilitarismen som mål. Et l'ensemble reposant sur la matrice temporelle du futur. Og det hele hviler på matricen om på en matrice om den fremtidige temporalitet. Il y a un mot d'ailleurs der er jo et ord, très simple, et meget enkelt ord, quotidien, et hverdagsord, qu'on va retrouver dans le politique, som man genfinder i politikken, qu'on va retrouver dans l'économique, man genfinder i økonomien, qu'on va retrouver dans la vie personnelle, i det personlige liv, et qui, je dirais, résume toute cette culture-là. Og som jeg vil sige, som resumerer hele denne kultur. C'est l'idée du projet. Det er ideen om projektet. Là encore, en son sens étymologique. Der igen, hvis man tager den etymologiske betydning. En latin, projectum. På latinsk, projectum. Je jette un but en avant. Jeg kaster et mål frem. Et par tactique et stratégie, og ved taktik og strategi, je vais ajuster mes moyens à ce but. Så vil jeg justere mine midler i forhold til dette mål. Et on a dans le mot de projet, man har i selve ordet projekt, je dis bien qu'il y a un mot de base. Og som jeg vil sige, sådan er et helt grundlæggende ord. Un mot un peu actuellement incantatoire.
Et ord, som altså i øjeblikket har status af næsten sådan en besværgelsesformular. On a la cristallisation Ja, der har man så krystalliseringen de la culture moderne. af den moderne kultur. Alors, en mon sens, il y a actuellement un point d'inversion. Efter i min tænkning, så mener jeg, at vi nu står ved et omvendingspunkt. Une inversion de polarité. En omvending af polerne. Alors, la difficulté qui est la nôtre, Den vanskelighed, der er vores, c'est que dans ces glissements de paradigme, det er i dette glidning mellem paradigmer, va pendant un moment der vil der igennem en vis tid, perdurer une culture officielle, der vil der være en officiel kultur, som vedvarer, institutionnelle, en institutionel kultur, qui va continuer à être justement la culture dans le sens simple du terme des institutions. som lige præcis vil vedblive med at være på den enkelte betydning af ordet, være institutionernes kultur. Si j'emploie un petit terme sociologique, dans ce qui est institué. Og hvis jeg bruger en lille sociologisk term, altså så i det, der er institueret. Et il y a donc un décalage, Og det vil sige, at der er altså en afstand eller uoverensstemmelse, un désaccord, un désamour en ikke entre cet institué mellem det instituerede et ce qui est instituant, og det, der er instituerende. ce qui arrive. Det er jo så det der sker. Si je prends deux images, Hvis jeg bruger to billeder herpå, une que j'emprunte à l'astrophysique, ja, så vil jeg hente det ene i astrofysikken. les astrophysiciens ont montré qu'on voit pendant longtemps la lumière d'une étoile morte. Astrofysikerne har jo vist, at man i meget lang tid vil se lyset fra en slukket stjerne. Le foyer est éteint, Selve on stjernen er continue à slukket, voir cette lumière. og man fortsætter med at se dette lys. Il faut du temps Det tager tid. pour se rendre compte que l'étoile est morte. Det tager simpelthen tid at blive klar over, at stjernen faktisk er død, eller er slukket. Autre métaphore Den anden metafor, que nous indique là la physique stricto sensu, som igen fysikken indikerer, quand un aimant a perdu de sa force d'aimantation, pardon? quand un aimant, ce qui attire le fer, Når en magnet har mistet sin tiltrækningskraft, alors il lui reste ce qu'on appelle de la rémanence. så forbliver der det, man så kalder gentiltrækningskraften. C'est-à-dire qu'il ne va attirer que la limaille de fer. At den altså kun kan tiltrække sådan nogle små jernstykker. Il n'a plus la force attractive de l'aimant, Det har ikke den sådan virkelige tiltrækningskraft, mais il a bien cette rémanence. men den har gerne sådan en Bon, rest af alors, tiltrækning. voilà ce qui me paraît être en jeu. Og det er så det, der foregår mig at være på spil i øjeblikket. On continue à rester Man fortsætter med at blive dans notre enseignement, i vores uddannelses, dans l'organisation de la vie économique, i organiseringen af det økonomiske liv, l'organisation de la vie sociale, organiseringen af det sociale liv, etc. etc. On continue à rester sur ce bloc que je viens de dire, sur ces grandes valeurs modernes, Man fortsætter med at hvile på denne blok, eller det jeg har kaldt de store moderne værdier, mais le vécu, men det levede, c'est ça la vie quotidienne, det er jo det, der er det levede, det er det, der er hverdagslivet. elle est tout à fait ailleurs. Det er, at det findes et helt andet sted. Et là, il y a un problème. Og det er lige C'est præcis her, notre problème à l'université, det er der, vi har et problem, og det er også her, vi har det, der er et problem på universitetet. mais qui est le problème, je dirais, moi, de toutes les institutions sociales. Men som ikke alene universitetet, men det er det, som er problemet for alle sociale institutioner. Et